Grooming. Jeg slikker den smule kærlighed op, jeg kan tiltuske mig. Jeg vil elske så hungrer efter kærlighed. Du ser mig. Du er sjov og snakker med mig. Du giver mig den opmærksomhed, jeg hungrer efter. Jeg har en ven, der ser mig. Du siger, jeg skal skrive små breve til dig og lægge dem i skuffen på dit kammer. Det er spændende. Måske lidt forbudt. Du ser mig, og jeg hungrer efter kærlighed. Du snakker med mig. Du ser mig. Jeg er ensom, men så kommer du, og du ser mig. Din opmærksomhed er mere intens, og jeg bliver tålmodigt formet i dine hænder. Du ser mig, og jeg bliver stille opslugt. Nu er jeg bange. Bange for at miste, at du ser mig. Jeg bliver opslugt og hvirvler rundt i en verden, jeg ikke forstår. Er bange for at miste. Er bange for at miste din kærlighed. Bange for, at du ikke ser mig. Uden at stille spørgsmål. Uden at gøre modstand, ligger jeg der. Det gør ondt. Meget ondt. Jeg forstår det ikke. Blodet, tårerne, sammenkrømpet og bange. Barnet vasker sig i skam.